Goddag og velkommen tilbage til min første gård. Men som I nok kan se, så er jeg jo fuld gang med at vappe de baller her med den her varper, vi har lånt op for ved forhandleren. Og den kører jo super godt. Så vi rammer den næste, det gør vi. Og ja, jeg starter lidt tidligt her i morges. Det er den 1. december. Jeg starter lidt tidligt her i morges med at begynde at vappe, så vi kan blive færdige igen. Hold lige her, indtil den er færdig, så kan vi lige få smidt den af her. Jeg tænker, det er bedst. Sådan der. Nej, jeg skal købe den her. Jeg er faktisk blevet, når jeg er rimelig imponeret over den. Så jeg kan gå ind bag traktoren her igen. Sådan der. Jeg synes, den kører rigtig, rigtig godt. Den Oskar her, han snakker om en pris på 75.000 for den. Så det kunne da godt være, at jeg skal overveje at købe den. Vi se. Jeg skal også have betalt til kreditforeningen. Det skal jeg sådan set i dag. Det er den 1. december. Jeg skal betale 25.000 mere. Så det må jeg nok også hellere få gjort. Men jeg skal ikke køre ned til forhandleren og smide den her af. Eller hvad skal vi? Eller skal vi købe den? Så for hvis vi køber den her, så kan vi jo i princippet undvære vores bunkersilo. Og hvis vi kan undvære den, så kan vi jo i princippet sælge vores pick-up-vogn jo. Det kan måske godt være en mulighed. Ikke fordi jeg er sur på vores pick-up-vogn. Det skal jeg lige have tænkt lidt over, fordi jeg skulle have fundet ud af det der, fordi det var noget med mineralfabrikken, de vil have helst kun have løst græs, så vidt jeg husker. Det var ikke så meget med at få baller. Men det kan godt være, at det kan lade sig gøre nu, når han har fået det nye maskineri. Kør det der igennem. Det skal jeg lige have fundet ud af. Eller jeg snakker med ham om. Det er en mulighed, så jeg tror jeg altså, vi begynder at køre baller fremover. Nå, det må jeg finde ud af. Ja, skal vi køre ned til forhandleren med den, og hvad skal vi? Nej, jeg tror vi kører hjem. Vi skal nemlig have fat i vores lastbil. Vi skal have kørt sand ned til asfaltfabrikken, og så skal vi have kørt kalksten ned til mineralfabrikken, og så kan jeg lige høre ham efter, om han kan begynde at tage baller, eller hvad han kan. Det er ikke sikkert, han kan det, men nu må vi lige se. Og der kom lige en lille smule sne her i går. Så det er heldigvis ikke noget, der lagde sig, men det siger lidt om temperaturen, den er ved at være godt stykke ned. Vi ser, vi kan komme ind på gården her. Kom her ind, vi kan lige nå at komme ind. Up til. Så. Så kan vi bare lige parkere her, så kan vi lige få den vasket i hvert fald. Det er jo også det mindste, vi lige kan gøre. Og traktoren trænger også til at få en skyller. Vi hopper lige ud, og så får vi lige vasket det her. Vi snasker godt ind i græs. Sådan der.
Ja, jeg ved simpelthen ikke, hvor mange baller der er deroppe. Jeg har ikke kunne tælle dem. Der er simpelthen så mange, jeg kan simpelthen godt skulle tælle dem. Det må jeg have fortalt dem, når vi får dem samlet sammen, og hvad vi lige gør. Jeg har selvfølgelig lige fundet ud af, hvad jeg skal gøre ved dem. Om jeg skal få biogassen. Om de skal have mere eller mindre det hele, eller hvem der lige skal have. Det må jeg have fundet ud af. Kunne det være, at jeg er så heldig, at jeg kan få nogen til at hente dem. Jeg skal ikke selv lægge på frem og tilbage mere. Ja. Jamen jeg tror, der er 74 spiller eller sådan noget i den stil. Der er i hvert fald mange. Det er både sikkert og vist. Bagved der. Så. Hvordan det hjælpe? Hvor skal vi stille den her hen? Jeg ved faktisk ikke, mange baller jeg kan have på en ballevogn der i gangen, men det er ikke noget med en 20 stykker eller sådan noget. Så er det i hvert fald 4 læs som minimum. Nå, der er kommet lidt ukrudt op der på vores gamle sojabønmark. Ja, ja. Sådan er det jo. Hvis vi lige holder den her over i hullet her. Til at starte med. Vi har slukket det ene og det andet af traktoren. Vi har ikke slukket alle lyset, ja, det gør vi. Så. Ja. Men det er sådan set bare at starte lastbilen op, og så komme op til asfaltfabrikken, aflæner sådan, vi kan lige lukke porten herovre igen. Markeren, de skal ikke rigtig kigges på før en gang til januar og februar. Ah, det bliver nok februar først. Hvor vi skal ud og give noget gylde. Så. Lys på den. Kommer vi så rundt i hjørnet der? Det gør vi nok ikke. Det var ikke langt nok frem. Må lige prøve igen. Jeg holder også tæt på muren den her gang. Sådan der. Så. Der er rødt. Så stikker vi afsted. Ja. Jeg tænker, jeg kører to læs sand eller sådan noget ned til asfaltfabrikken. Og så ja, 2 eller 3 læs sand. Det må vi lige se, hvor hurtigt det kommer til at gå. Og så bagefter, så kører vi en tur til mineralfabrikken med nogle sten, så han kan få gang i kalkproduktionen, så der er vejsalt. Og så må vi lige se, om man har noget dernede, der skal med den anden vej. Enten af mineralfoder eller noget møg over til biogassen. Det må vi lige se. Ej, nu kørte jeg for langt. Nu sidder jeg lige her og snakker. Hvor kan vi vinde henne?
Bum, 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 bum. Vi kan vende, herinde. Forhåbentlig. Det var næsten pinligt. Men, må det lige, vi kan låne sukkermøllen fabrik. Den gamle sukkermølle. Der sker ikke så meget hernede for tiden. Som i stort set ingenting. Og hvis lige derfra, så kører vi. Nå, nu må vi se, om vi kan huske at lege der, hvor vi skal. Og så får vi da aldrig leveret noget. Og den der, den er... Har vi så fået låst os selv ind nu? Kom lige rundt om, det gør vi. Sådan der. Og prøver vi igen. Det må være her. Jeg har også kun kørt af mig her en 200-300 gange. Men sådan det jo. Men skal jeg ikke lige tage og få kørt 2-3 lidt sand op til asfaltfabrikken? Og så kan vi ses nu, når jeg vil være nede ved mineralfabrikken med LSD'en. Det tror jeg, vi gør. Så vi ses lige om et sekund. Så er jeg tilbage igen. Jamen, vi har fået hele LSD'en. Jeg kørte 4 LS. Var ikke det? Okay. Nej, 3 LS op til Alfa-fabrikken med sand. Så nu siger kontoen 442.418 kroner. Men nu skal vi en tur ned til mineralfabrikken. Jeg ved næsten ikke, hvad vejen der er nemmest herfra. Det tager det mig her. Jeg kan godt mærke, når den er fyldt op med sten her, der er pænt meget læs på. Den flyver ikke sådan lige afsted med os. Men nu er jeg spændt på at se, hvordan det kommer til at virke dernede. Det bliver lige lidt spændende. Om det er bare dur, som det skal. Men det er bare afsted, det går. Nu må jeg lige se, hvor meget han mangler det. Af sukkerroer, hvis han mangler noget af det. Det er jeg faktisk ikke helt sikker på, om han gør. Jeg har ikke hørt noget fra ham, så jeg tror det ikke, men han... Men så har han jo også haft rigeligt at se det her for det sidste med håndværk og hvad det ellers er gået til noget. Men lad os prøve at komme derned af stille og roligt. Stille og roligt, ja. Det sker noget inden vi forhandler om. Det er ikke sikkert, at gøre. Nej, nu skal vi til at være en rolig dag. Nu er det lige til højre her nede for enden. Der er frit. Nu kører vi. Jeg skal også noget have tænkt på den dieselolie, den er snart dernede af på den her gode gamle lastbil. Ah, tanken på den der var heller ikke så frygtelig stor, så... Men... Jeg har også lige ved at køre et par ture frem og tilbage med sand og så videre. Men jeg tror, vi bliver glade for den. Se, graven den er derovre. Så nu vi så lige køre en bitte runde her.
Og spørgsmålet, om jeg kan få bakket dernede. Det må tiden have vist. Vi skal også lige åbne for graven. Få lidt mere sving på. Men hvis vi knækker lidt mere her, så tror jeg faktisk, vi vil være der. Jeg har sat den til at tippe til højre. Kunne det sådan så godt være, hvis vi sætter hængeren til at bare tippe lige op, men, eller bagud. Ja, hvis vi lige knækker den lidt her, så ser vi lige, hvad der sker. Selv. Lad os lige gå ud og se, om vi ikke holder sådan cirka der, hvor vi skal. Ej, vi kunne godt have hjulparet udenfor her, men aldrig snak på det der. Men næste gang, så skal vi bare lige have hjulen uden for kanten der, så det er kun det eneste, at hjulet står oppe på ravnen. Lad os prøve at se, hvad der sker. Kan vi ikke se noget, der er okay ved det? Det er ikke for mig. Nu kunne lige toppen, ikke? Vi kan ikke se stenen ryge ned, men... Så. Kan vi lige køre lanternen frem? Vi er nok nødt til lige at skulle ud og koble påhængsvognen af. Det var lige det bedste sted at sætte graven. Det er der afsted. Det var bare det der. Det bliver mega godt. Ja, det kom en tur ind i knuseren. Så. Og spørgsmålet lige, om jeg skal bakke til den port der med sammen. Forovnen her. Jeg kan lige gå ind og få snakket med ham, og så få læse forovnen og hængere indersvigt med det ene eller andet, hvis vi ikke har nok. Og så vil jeg selvfølgelig lige tilbage om et par sekunder, så vi ses lige om lidt. Så er jeg tilbage igen. Jamen, jeg fik lige snakket med ham. Og ja, vi begge to var selvfølgelig imponeret over, hvor dejligt nemt det var at få
Tilbage i graven, han skulle nok lige lukke den. Og så fik vi jo læse et læs mineralfoder. Og der var faktisk lidt mere mineralfoder tilbage. Jeg tror, han havde omkring 56.000 liter eller sådan noget i stien. Jamen, jeg har 43.4, mand. Og så har jeg en masse møg. Der skulle en tur til biogassen. Og ikke nok med det, så havde... så manglede han også nogle sukkerroer snart. Det gik ikke lang tid, sagde han, så... Det må jeg godt tænke på. Men det var i orden. Så jeg tænker lidt, vi der var en tur over til fragtcentralen med det her. Jeg skal også spørge dem efter, om de vil købe noget granit eller noget kompost, fordi vi har noget kompost og noget granit skaver op ved sorteringsanlægget oppe i skoven. Men jeg skal, snart skal jeg finde ud af, hvad jeg lige gør ved. Jeg ved ikke, om man kan sælge eller pakke de der komposter i nogle mindre poser. Eller få nogen til at gøre det, og så... der var der lige en slunk i vejen der. Få nogen til at gøre det, og så sælge dem til en bedre pris, eller hvad man kan. Nu må jeg lige have fundet ud af det. Jeg går lige nok morgen. Jeg tænker lige, vi kan igennem... naboens gårdsplads. Bare lige for at se, om det sker noget. Det er den korteste vej. Der ligger lidt dumt den der fragtcentral der i forhold til hvor mineralfabrikken den den hører til. Der er noget af en omvej for at komme derhen til faktisk, men hvis vi lige kører her igennem stille og roligt, så så plejer det som regel at gå. Bare lige være med at komme drøgnet med 300. Det er nok ikke helt tilfreds med. Nej, men man kan pakke det der komposter ind i en mindre sække. Og så få en god pris for det, eller hvad man kan. Det skal jeg finde ud af. Det er selvfølgelig ikke sikkert, at man kan det, men... jeg kan godt have undersøge det. Ej, de er majs der. De er bare vissen, det er de. De er slet ikke blandt... Ej, det var da en skam. Ej, de er vissen, dem der. De er over. Det var... Kan vi vide, hvad der er sket der? Det var det underligt. Ja, det er, de bliver lidt overmodet, men lige frem at man lader dem stå så lang tid, at de... De vidste mig, det... Det var da helt vanvittigt. Det synes jeg. Kan vi vide, hvad der er sket der? Nå? Jamen, vi skal nok have bakket der nu. Desværre. Han har sagt, så skal vi nok have tippet bagud på... træneren. Jeg lige stikker hovedet ud for at se, hvad der foregår her. Det kan jeg nok ikke. Åh, den kommer der nu, træner. Så er det sådan, at jeg fik knækket for meget. Koncentrerer sig nu, når man ja, bakker der nu. Jeg lige kommet den frem. Jeg kan komme lidt mere lige tilbage.
got Dying Light, do I? Give it in your reach. Så jeg tror, det begynder at løs. Det er ikke så nemt at bakke med. Som man lige skulle tro. Knækker jeg nok for mig, jeg er nok bare ind mod huset. Nej. Det ser faktisk okay fornuftigt ud. Ja, det er godt. Se om jeg kom der nu. Vi er tæt på, at vi er været der nu. Ja. Nu må vi lige ud og se, hvor jeg er henne. Ja, det er cirka der. Jeg går lige ind og snakker med dem, og så får jeg det her læs af, og så vender jeg selvfølgelig tilbage lige snart, lige at få styr på det. Så jeg er tilbage igen. Der fik vi læs af. Så skal bare lige have smidt pongesvognen på igen. Se om vi kan få ramt den stjat sådan cirka. Det sværeste er faktisk at bedømme afstanden. Vi skal lidt over mod venstre. Ej, det er nok godt nok der. Vi prøver der. Ja, det er fint. Gå på slangerne. Jeg kommer simpelthen ikke lys på, hvorfor gør jeg det. Og lige prøve at slukke lyset, og så tænder jeg igen til, om det lykkes. Det gør det. Nej, der er nogle gange med det der lyshaløj der, så skal jeg lige registrere, der er en trailer på. Mega, mega godt. Det kan jeg ikke så meget den her gang. Men vi endte lige ved det på 548.000. Så det er jo lige godt 100.000 for det her. Kan vi ikke komme ud af ham? Åh, vi kommer rundt i hjørnet der. Men det er jo sådan det er. Det svinger lidt i priser en gang imellem. Nå, lad os se om vi kan... Jeg kan godt lige nok komme over, inden han kommer. Men jeg kan jo ikke glemme, at de majster, de er bare for lov til at stå så lang tid, at de er simpelthen nærmest af visten. Jeg kan lige hoppe ud og se dem. Jeg kan godt dække min mark, det er jeg godt nok været ked af. Kan vide, om det er naboens mark, han ikke har kunne få gjort noget ved. Det var da mærkeligt. Jeg har aldrig rigtig hørt fra ham her for det sidste. Kan vi vide, om han er okay, eller hvad han er? Jeg plejer slet ikke lige ham, men... Læg tingene stå sådan til. Det var da... Og lys inde i stallen, det brænder bare på fulde gardiner, mand. Ja. Garage, alt hus, og det er også bare fuld ild i det hele. Nu skal jeg ikke sidde og køre rundt her og kigge ind i folks andre folks vinduer, hedder det. Det er ikke pænt at gøre det. Nå. Nu er klokken også lige ved at blive 5. Tænker jeg her, inden vi ses næste gang, at jeg er min tur op og hente nogle sukkerroer til vores kære portion dernede. Og så få kørt noget af det restprodukt, der er væk dernede frem. Så jeg kan godt køre op med 2 liter sukkerroer i vandet. Det ved jeg faktisk ikke, når jeg lige vil. Eller hvis jeg kører op efter sukkerroen først. Ja, det kan godt være, at jeg skal det. Så
tage returløs med der op til biogassen igen. Det var bare, det var en god idé. Det tror jeg godt. Og bare ind på gården her igen. Så jeg satte mig ned ved computeren her i aften og har indbetalt en masse penge over på en anden konto. Både penge til at afdrage her til december måned, men så vil jeg betale eller overføre penge til en anden konto, jeg har fik oprettet der. Til kreditforeningen lån og det, så jeg ikke skal gå rundt og tænke på det hver måned. Så får vi betalt frem til 1. januar næste år igen. Så jeg tænker, det vil være en god idé. Vi får lige slukket noget lys her. Så, og så skal vi ud. Upti, lukker den. Hvad skal jeg med den mapper der? Skal vi lige sætte den indenfor her? Der er ikke noget med, at der er noget lys herinde. Det er meget der. Skal lige sætte traktor og mapper indenfor. Nu må lige bakke det sådan skråt ind, så det kan stå der. Der er ingen grund til, at det står her udenfor og bliver koldt. Koldt. Nu er det også godt, at den risikerer at komme med sne. Jeg tænder lige at løse her. Sådan. Og så skal vi have gang med at plante lidt om de træer der også. Det er ikke bare så tosset heller. Jeg ved dem ikke, om jeg skal købe den her. Jeg har set, man kan få sådan en, hvad kalder de, en autostacker. Hvordan gør vi lige det her? Kan vi bakke den ind foran spraderen? Sådan en autostacker til baller, det er jo mega smart. Så skal man ikke køre rundt der med frontlæs og sådan noget. Jeg bliver nødt til at koble den her. Og så kan jeg ikke være her. Det kunne godt være, at man skulle prøve at overveje at investere i det, hvis man skal til at vappe baller i stedet for. Nu får vi jo pænt mange baller efterhånden. Jeg ved ikke, om det giver noget mening at gøre det sådan. Så. Må vi indenfor der. Jeg tænker frontlæseren. Sluk traktoren. Det kan godt være, jeg skal høre forhandlen efter, hvad alt sådan noget det koster. Jeg vil lige have slukket det lys her igen. Bum. Den lige lommelygten. Der. Og den kommer ned der. Og den kan godt være der, ja. Fordi hvis vi gør det, så kunne vi sådan set få fjernet bunkersiloen. Jeg ved ikke, om man kan sætte et maskinhus på den anden led her. Eller en halv, eller et eller andet. Så vi kan få noget mere plads under tag. Det kunne måske godt være en mulighed. Jeg ved ikke, om man kan få en halv med ind til dem her. Men det koster nok en jetjern. Det kunne jeg forestille mig. Jeg skal også finde ud af, hvad vi gør med det her. Det skal vi nok også sætte ind. Ja. Nå. Men det er nok det, vi når for i dag. Åh, klokken er også 6 nu. Må det ikke kunne stå med aftensmaden? Dejligt varm. Nå, jamen jeg vil sige tak for i dag. Tak fordi I ser med. Jeg håber selvfølgelig et nyt afsnit. Jeg håber selvfølgelig også, I har lyst til at se noget mere. Men kan I have godt til at ses næste gang. Hej hej.